koster. Så den smed den. Den smed den hele. Jeg lukker nu, men det der skal man ikke... Den er bare væk. Ej, den har fået det bedst. Det er godt det der. Det er sådan, man fælder. Sådan for helvede. Er det til mig? Nej, Cookie. Ikke til dig. Ja, den skal du heller ikke på, når du skal slås. Øj, en stor hønsemad.